Let's go. Pomfritter, hvis Hej. Hej, hvad er rekorden? Så vi har det der 2 burger og pomfritter. Ja, okay. Yes. Hvad skal vi have? Jeg tager sejl. En sejl. Ja. Yes. Og grove pomfritter. Yes. Er det ikke, der er? Ja, jeg tror ikke, det er.
One side. En pomfritter. Ja, en sejr også. Hvilken pomfritter skal du her til? Krog eller krydder? Med salt eller med krydderi? Salt. Værsgo. Tak. En sejr. Velbekomme. Hej. En viking. En viking. Med salt eller med krydderier? Salt. Værsgo. Tak. Tak. En viking. Ja, tak. Velbekomme. Hej. Sejø. En sejr. Hvilken? Krogfritter. Ja. Værsgo. Tak. En krogfritter. Velbekomme. Jeg får det samme. En sejr. Værsgo. Tak. Værsgo. Tak til dig. Velbekomme. Tak. Kan jeg hjælpe næste? Ja. Hej. Jeg skal bare have en... Du havde en... Jeg er en sejr og en viking. Jeg skal bede om en viking. En viking. Hvilken pomfritter? Med salt eller med krydderier? Krydderier. Værsgo. Tak. Tak. En viking. Velbekomme. Hej. En sejr. Hvilken pomfritter? Med salt eller med krydderi? Med salt. Værsgo. Velbekomme. Hej. En sejr. Hvilken pomfritter? Med salt eller med krydderi? Værsgo. Velbekomme. Hej. Jeg tager en sejrø og en gang pomfritter. Med salt eller med krydderi og pomfritter? Krydderi. Er det her din chili mayo? Ja. Den får jeg du. Værsgo. Skal jeg ikke have noget ost? Værsgo. Er der sådan en her? Uden ost? Ja, tak. Ja. Hvilken? Du skal bare vælge, jeg skal nok lade. Ikke uden ost, tag ikke. Yes. En sejøburger. En sejr. Med salt eller med krydderi? Værsgo. Tak skal du have. Selv tak. Værsgo. Velbekomme. Tak for det. En viking. En viking uden ost. Hvilken pomfritter? Med salt eller med krydderi? Det skal der nogle af de krydder. Krydder. Værsgo.
Very nice. En viking uden ost. Viking uden ost. Velkommen. En vikingburger. En viking. Hvilken punkt? Krydderfrit. Værsgo. Vel, viking. Velbekomme. Hej. Ja, en viking. En viking. Hvilken pomfritter? Med salt eller med krydderier? Værsgo. Værsgo, brødre. Velbekomme. Jeg kan også få sådan en viking der. En viking. Pomfritter? Ja, tak. Med salt eller med krydderier? Ja, bare med salt. Salt. Værsgo. Værsgo. Velbekomme. Hej. Jeg kan lave en urteost. Uden ost? Ja. Hvilken er det? En sejr. Sejr uden ost. Pomfritter? Ja, tak. Med salt eller med krydderi? Med salt. Værsgo. Værsgo. Velbekomme. Med salt eller med krydderi? Ja, en viking. Værsgo. Velbekomme. Tak skal du have. En viking. Og en gang salt på fløde. Yes. Værsgo. Tak skal du have. Bulgar também falta um. Welcome. Welcome. नहीं ये अभी रखता हूँ आई थिंक वो लड़की पीछे नहीं है हाय en viking hvilken pomfritter skal du have med salt eller med krydderi med krydder Værsgo. Velbekomme. Hej. Kan jeg bede om sådan en sejr? En sejr. Yes. Værsgo. Pomfritter, velkommen. Ja, tak. Med salt eller med krydderi? Krydderi, tak. Velbekomme. Tak. Hej. En sejr, ja også, tak. En sejr. Hvilken pomfritter skal du have til? Med salt eller med krydderier? Med salt, tak.
Værsgo. Velbekomme. Jeg tror, jeg skal bede om en sejr. Sejr. Hvilken pomfritter skal du have til? Ja, det må gerne være med salt. Velbekomme. Værsgo. Velbekomme. Tak skal du have. Nej. Så vi har lige nogle, der... vi skal lige sige noget, der ikke skal i og sådan noget. Ja. Vi har en glutenfri. Ja. Hvad vil du gerne have i? Det er en almindelig burger. En almindelig burger. Sejr eller... Den der viking vil jeg skal have uden cheddarost og uden hjemmestyret agurksalat. Uden cheddarost, agurksalat, Løg og chili mayo. Glutenfri? Nej, bare normalt. Okay. Bare en normal burger uden chili, uden løg, uden sylteagurk. Og vi starter med glutenfri. Uden ost. Ja, uden ost, ja. Også uden ost, glutenfri. One glutenfree, one normal. Tomat og tomat. Ja. Kun salat, tomat. Tomat og bøf, ja. Ja. Kun salat, tomat. Without ost. Hvilken pomfritter? Hvilken pomfritter? Med salt eller med krydderier? Med salt. Med salt eller krydderier? Svar, hvad du gerne vil have. Krydder. Ja. Værsgo. Det er med krydder. Det er med salt. Service vil jeg sige helt selvfølgelig. Har normal på det. En med glutenfri. Ja, det var så dig, med. Uden ost, ja. Værsgo. Yes. Så kan vi med glutenfri, og så en sejrø. En sejr. Ja. Og Med det uden her. dressing. Uden dressing. Sejr. Ja. Gør du? Skal jeg ost og karmeseller i? Ja. Ja. Med ost og karmeseller. Velbekomme. Må jeg bede om krydderfritter? Krydderfritter. Værsgo. Velbekomme. Tak. En sejr. Hvilken pomfritter? Ingen på bedst. Værsgo. Velbekomme. Tak skal du have. Det har været mega godt.